tilbage. God aften. Klokken er ved at være 23, den er 10.11. Så den er klokken 22 i Dakla. Jeg skal så rette det her. Jeg kom så der klokken 00.45 nat. Så har jeg været strandet der, for det var der slet ikke i dag. Der er ikke det eneste fly. Der var ikke det eneste fly i dag. Så det er fint nok, fordi så nu ved jeg, hvad Dakla er for noget. Jeg skulle læse på Wikipedia, hvad Western Sahara er for noget. Hvad historien er bag med det og den der annektering eller besættelse af Marokko og det der Frente Polisario. Men det er ikke orket. Jeg prøver at lave sådan en rute, hvor jeg vil hen. Dakla, som jeg er her. Flyver jeg i morgen. I morgen flyver jeg fredag den 20. flyver til det der Halloween. Så der er et morgenfly der, så det er klokken 9.45 min tid. Så klokken er 22 der nu, og nu er den 23 her. Så det er jeg er en time foran. Så jeg kan faktisk godt nå at optage det der. Der er lettere fly, det er deres første fly i nærmest halvanden dag. Nej, så vil jeg flyve til Gran Canaria her, den har jeg forbindelse. Gran Canaria til det der nuværdige Hubu i Mauritania, så jeg kan ikke udtale det. Og den der lufthavn der i Mauritania har en forbindelse til en lille ørken lufthavn, hvor jeg kan flyve tilbage igen. Det er sådan set planen, også med når jeg kommer til Gran Canaria, kunne jeg flyve ud til nogle af de andre øer. Det var sådan set min plan. Jeg mangler at uploade en del video fra Dakla her, så jeg laver lige en mere. Jeg har lige spist. Det jeg uploader nu, vi kan lige se, nu har jeg masse websider åbne her. Jeg ved ikke hvorfor, der åbner så mange hele tiden. Yes, lad os lige reload. Yes, 23 grader, det er så nærmest køligere end i Danmark, ja. Men i morgen her, morgen aften, klokken 9:30. Så vi har noget, der ligger en lille by her. Tirsla. Ej, det er ikke sådan en by, det er jo en del af det der mining, halløj. Jeg ved ikke, hvad det er, de graver efter. Det er også det, jeg skal læse om. Det er fosfat eller nitrat. Der er noget i ørken her. Noget ressourcer, som de kan grave op og sælge. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Som de graver op i stor stil og sælger. Jeg ved ikke, den der vej stopper bare her. Men der er jo sådan noget stenørken. Du kan godt køre her. Så du fortsætter de ude her, jo. Det er spor efter alle mulige lastbiler, der har kørt her. Så hvor det går hen, det ved vi ikke. Men det er jo mange hundrede, det kan fortsætte mange hundrede kilometer. Der kan ligge noget længere herude, sådan der hvor de graver deres ressourcer op. Det er ikke til at sige, men der er kørt en masse store lastbiler her. Der ligger der et eller andet her.
Det er det her, det kan man altså ikke se herfra. Det her, de har kørt ud, der ligger alle mulige rustne maskiner her. Ej, jeg tror altså ikke, det er hus. Det er alle mulige rustne maskiner. Men de laver så tit sådan nogle mure omkring deres grunde. De laver sådan en vold. Jeg tror, det har noget at gøre med at beskytte grunden for sandfyning. Så der fortsætter hjulspor her. Når mange af deres hus, de er omgivet af sådan vold eller mur. Yes, men det er jo ikke så hardt. Det vil tage flere timer at kigge, men det kunne man kigge, når der ligger en vej hernede. Det er nok dernede... Ja, det er Westerns grænsen her. Der ligger også noget her. Det er nok dernede, der er noget hjulspor her. Der er sikkert også et hjulspor hen over grænsen her. Der ligger noget, det ligger på begge dele. Det ved jeg ikke, om det kunne godt være en by. Det kunne godt være sådan en nomadeby med kameler. Ligner bare sådan noget forladt maskiner og sådan noget. Jeg synes, det er for små til at være hus. Ligger også noget her. Også her, jeg ved ikke hvad det er for noget. Men ja, det kan man jo finde ud af, man kan bare køre derned, ja. Der ligger en masse sådan nogle grunde nogen her. Yes, hvad det er, det aner jeg ikke. Der ligger masser af sådan nogle runde her. Jeg tror, det er en slags opladsplads for det, de graver med maskiner og sådan noget. Det tror jeg så ikke, det er landsbyer. Men et eller andet er der i hvert fald. Hvad det er, det ved jeg ikke. Men de laver sådan nogle volde rundt om. Men det er ligesom at kigge på månens overflade næsten der. Yes, men det er grænsen til Western Sahara her. Den hvide her. Og så i stedet for at gå lige over her, så går det altså hernede. Det er hernede, jeg vil flyve hen. Fra Gran Canaria hernede. Det er også en del af Marokko, det her. Det er den sydligste by i Marokko, men jeg tror ikke, der bor nogen her. Det kan godt være. Jeg tror ikke, der bor nogen her. Det ser sådan meget forladt ud. Yes, det er det sydligste hus i Marokko. Nej, det er det her. Lige ude til vandet her, kan man bruge. Jeg tror ikke, der er nogen her. Der er også noget her. Det ligger vist lidt syd. Det er det sydligste hus. Ude på sådan en lille pønt, så har man sin egen lille bugt.
Yes, det er det sydligste Marokko her. Det er Mauritanien det her. Der er en, der bor her. Det er i hvert fald en, der kan lide at bo lidt væk fra de andre. Også lidt hus her. Og så ligger byen herop. Det er noget, det de graver ud selv, og måske det ligner sådan nogle minevogne. Det ser mærkeligt ud. Nå, det ligner sådan noget smalsporet jernbane. Der er sandet til med nogle godsvogne. Det ligner jernbanespor. Nå, det er også jernbanespor det her. Lokomotiver, hvor det kører, det ved jeg ikke. Det kan da være, at der er ude af byen her, der er jeg jo slet ikke lagt mærke til. Det er så nede til det her. Nej, det er lokomotiv, der er her. Det er værd, at de læser det af til de der skibe. Jeg ved ikke, hvad de laver. At de læser det af her, så de der maskiner her skovler dem op, eller hvad de nu laver. Jeg tror, man ikke rigtig ser det lodret ovenfra. Og det her, de laster det så på de sådan nogle skib der. Det de graver op her, så sejler de til Europa og sælger. Et eller andet her, de graver op her. Det er måske tilsandet jernbanespor det her. Det tror jeg det er. Nej, men de her, det der jernbanespor, altså de bliver bare tilsandet hele tiden jo på grund af sandfyldning. Det er også jernbanespor det her. Det sidespor her går til højre her. Det er sådan en industrijernbane, så går det herind her. Det er Mauritanien, så noget andet her. Også en havn her. Ja, så stopper jernbanesporene så bare her. Det er sådan et sidespor. Og det andet spor fortsætter der og stopper her. Nej, så fortsætter den op her. Så er der et sidespor mere her. Det er jernbanevogn her. Altså sådan en gods, der kan det der, de graver op her. Som her.
Jamen det er simpelthen her, jeg er på vej til at flyve til for Gran Canaria engang. Det er jernbåndsspor, det fortsætter så her. Måske, det er ikke til at sige. Der er sådan en jordvold eller et eller andet her. Det kan godt være jernbanespor eller et eller andet. Det er svært at sige. Nej, under her, det er jernbane. Det kunne være jernbanespor det der. Det tror jeg, der er. Men de går jo nordpå, så der vil jo ramme grænsen til. Så der har jo et kæmpe langt tog her. Langt med mange, 1, 2, 3, 4 lokomotiver på. Med en masse minevogn. Det kunne da være meget sjovt at køre med på sådan tog. Se, der bor altså mange her. Og jeg tror, det er små marker eller sådan noget. Det fortsætter jernbanespor op her. Det går, at det fortsætter op i Western Sahara, det er jernbanespor det her. Måske, det tror jeg det er. Nej, jeg tror godt, man kan få lov til at køre med, hvis man giver et par $100. Nej, det er jernbanespor måske. Yes. Det er svært at sige. Så grænsen til, hvad det kan godt være, der er det. Men det er svært at se på foto, for jeg tror, at alt sander til her, ja. Så med det Mauritanien, de har kun en vej. De har kun den her vej her. Også en lufthavn her et eller andet sted. Nouakchott. Ja, der. Nouakchott International Airport. Det er Mauritanien. 28 grader. Tunis, Gran Canaria. Luanda, Bamako, det ved jeg ikke hvorhen. Men det kan være bare helt til Paris også. Tak skal du have dig.